Kan man godt se os? Ja, kan I ikke gå lidt ned på kæden? Squatter lidt. Godmorgen, gamer. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg står her, eller jeg sidder og squatter her, med gode gamle Vilu, Vild fra Jesu Brødre, og bag kameraet har vi Geo. Og vi fik den fucking grinerende idé, at det er fredag aften. Folk de holder fest. Vi skal ikke holde nogen fest, eller vi er i hvert fald ikke inviteret til nogen fester. Så hvorfor ikke crash en hel masse fester? Det er det, vi skal i dag. Vi har en fest herinde, vi skal til at crash nu her. Ind og snakke med folk, drikke noget øl. Vi har en ølbong med, vi har nogle gratis bajer med til dem. Så det bliver fucking lige at glæde os. Ja, og det er alle mulige lortefester. Det er privatfester, forfester, gymfester. Og vi slutter af med en HTX-fest, så det kan ikke blive andet end en LAN party. Det bliver epic gamer moment. Det bliver fucking gamer moment. Der er så vi indenfor, mand. Så er der fandme fuld HTX-fest. Hvad så, mand? Godmorgen, gamer! Godmorgen, jeg er ikke en gamer. Jo, det er faktisk lidt. Hvad så, drenge? Skal vi fest? Ja, ja mand! Vi har øl med! Fedt! Vi har selv øl med, mand, og vi har en ølbong. Det er aftens første ølbong, det er sådan, vi kan lide det. Der er fuld. Hvor mange er der lige til festen? Vi er sådan cirka 20. Altså, vi er ikke så mange, men det er pisse fedt, I kan komme. Galt nok forfest. Ja, det er gamer. Første ølbong! Er der bare skum? Rigeligt med skum, mand. Jeg er slet ikke vant til at bruge sin mikrofon, altså, så snart bliver godt. Nå, hvor skal vi stille forsyningerne? Vi har en stor fan der, der er ved at kollapse. Han er ved at kollapse? Ja, han er ved at kollapse. Det er alle de damer der, det går ikke. Godmorgen, gamer! Hvad mener du? Kalder du mig lille? Undskyld, nej. Jeg skal køre på det der. Kan også mig lille, altså. Det er ikke sammen med for os små mennesker, mand. Der er køleskab ned under. Ja. Skal vi lige tjekke forsyningerne? Ja. Altså, HTX-fest, det må jeg selv været til, så det er bare ren breezer og kul-cola. Jeg har en kø. Cool shaker. Sindssygt, mand. Eller skal vi spille lidt jeg tænker mig vildt, vi er nødt til at tage et spil beerpong ud af de bedste der er på der er til festen. Hvad er navnet? Christian, vi smadrer dem. Hvad er navnet? Skal jeg lige tyre den i? Er det en kop der eller hvad? Samle. Det samle. Samle bliver der sagt. Samle. Nej, okay, du så dårlig. Det er fandme lang bord det her. Den ringer du der. Den ringer. Det er din. Det er dig, der skød, bro. Nej. Hvad? Har I bare puttet Fanta i? Nej, det er bryser, tror jeg. Jeg drak det før. Det er første G-omgang beerbong. Hvad er navnet? Valentin. Får du mange damer den 14. februar? Oh, nej, desværre. Nederen. Jeg tog ikke efterskole, så... Du tog ikke efterskole? Nej, så jeg sendte et år. Jeg tog heller ikke efterskole. Jeg sendte et år yngre alle. Jeg så lige blevet 16 sidste uge. Jeg blev 18 i 3. gang. Ja, det gør jeg også. Så det er fuld young gang. Hun græder jo. Der er ingen grund til at græde, mand. Så græmmer vi heller ikke. Jeg kan godt mærke, at vi skal have nogle øl for ikke at føle sig akavet. Vi er alt for ædru til det her. Vi har kun drukket 2 monster. Jeg er helt oppe at køre lige nu. Jeg har fået 2 monster. Jeg er lidt for ædru til det her. Jeg er også for ædru. Vi skal have nogle øl. Ja. Det går ikke, det er vildt. Hvem tror du, der er bedst til at bunde os 2? Mig. Nej. Skal du så lige bunde en øl mod ham her? 3, 2, 1, go. Er det revanche? Nej. Hvad er navnet? Lauke. Lauke, han er maskinen jo. Er beerpongen både tomt? Jeg får bare 2 øl. 2 øl, der skal deles i 6 kopper. 2 øl, der skal deles i 6 kopper. Bangers lige der. Lige banger lige der. I får lige en banger her. Nu sker det her ikke. Jeg kan se den måde, du kigger på mig. Ved, at du vil knæppe, men jeg siger bitch. Du kan sut min. Nå, hvem starter? Det gør I. Fuck, der er meget skum i, mand. Nøj. Det går ikke, det der, mand. Det går ikke. Det er okay. Det er okay. Vi skal også give mig en chance til første gear. Ja, jeg er også tørst. Det er mere kørt på. Det tror jeg. Det er fordi, de er prækket hjemmefra. Det er også fordi, vi er tørste. Vi skal lige starte ud. Nemt. Hallo, der er ikke noget content, når I er så fucking ringe. Jeg sidder bare og filmer. Jeg sidder bare og spiller minutter på at filme jer. Hvor I ringe? Hvor I fucking ringe? Så kom. Hallo, der er gøl. Kan vi alle, vi alle, der er gøl. Selvfølgelig kan vi det. By the way, køb merch. Link i bio. Dropper 1. november. Jeg skal også huske at drikke op, ikke? Så er det bare med at drikke ud, boys. Hvordan føles det at tabe? Det blev føles fandme ikke godt. Jeg ramte jo alle sammen. Det er også uheldigt. Altså, det er også svært at vinde mod legenderne. De har selvfølgelig på bajer blod i mere end os, jo, så det er jo det er derfor. Prøv at overveje, hvis I tabte på jeres egen video. Altså, vi er en flok taber i forvejen, jo. Ja, præcis. Hvorfor græder du? Fordi at jeg er en kæmpe fan, og han er fucking lækker. Geo laver gis. Geo laver gis. Her kameramand, hvordan føles det at være lækker? Ja, rimelig vant til det. Jackson er bare lidt lille. Jeg tror også, det var det, vi nåede for den her fest. Vi ses. Det gider jeg ikke, det der. Er der en af jer, der vil holde en bong? Vi er ikke helt sikre på, om den er lukket, men vi tester lige, mens Jackson holder den ude foran sin... Jeg tror, den er lukket, ikke? Ja, det er bare lige en super classic i en bong her. Du må huske, du skal ikke lige blæse.
bagefter. Vi er i en rimelig fin lejlighed. Blæs. Ja, du ved. Jeg har aldrig været på festival endnu. Er det Jesus Brødre Jackson Roskilde Festival 2020? Vi tager på festival næste år, dreng. Jeg gætter på, at det tager 4 sekunder. Okay. Stærk, Jax. Fuck, man. Var det en god bajer, Jax? Endnu en gang i smagen. Jeg har inderlæret bare. Inderlæret du? Jeg inderlæret bare, så hurtigt gik det. Skal vi sige, det er det for den her fest her? Det tror jeg. Det var det for den her fest. Videre til næste. Bror, mand. Hvad så? Fedt, I kom, mand. I lige måde. Tak, fordi du kom. Sygt. Døren er derovre. Du kan bare ikke lide mig, mand. Nej, jeg kan godt lide dig. Hun smadrer mig. Du kan godt lide mig. Jeg glæder mig til din mesh kommer, ikke også? Det er fucking lækkert, det her. 1. november, by the way. Jeg glæder mig. Helt vildt. Hun glæder sig. Det burde I også. Er du det? Jeg er den første, køber. Håndtryk. Jesper fra first grade. Husk at tjekke op på det. Hvad var navnet? Sofie. Snapper eller? Hvad? Snapper eller? Det kan jeg ikke huske. Du kan ikke huske din egen alder. Godt, vi nåede til anden fest. Hvor er vi henne? Vi er i Holstebro. Hvad er det, efterskole? Ja, lige efterskole. Hvad for en efterskole? Halle efterskole. I ser det samtidig. Hvad for en efterskole? Halle E. Halle E. Halle E efterskole. Halle E. Altså et halvt E-træ. Okay, vi hopper ind. Godmorgen, gamer. Der er fuld smæk på. Der er toilet henne. Hvor går man ind henne? Fuck, der er mange mennesker. Fuck, mand. Så har de tændt lyset, mand. Ja, hvorfor har de tændt lyset? Jeg ved, der er helt tændt lys i hallen. Hvad sker der? Jeg har lidt på fornemmelse. Jeg tror, vi skal optræde. Skal vi optræde? Kan vi godt. De råber Jesusbrødre derude. Ja, det er helt sindssygt. Vi har bare fået lov til at komme til. Alle forældrene står og bare, de bare sådan, ja, I spiller bare, drenge. Og vi bare sådan, what the fuck? Okay, vi vidste ikke helt, hvad vi gik ind til, men de vil gerne have, vi spiller, så lad os bare give dem et par, du ved, bare lige lidt. Jeg var lige 2 numre. 2-3 numre, whatever, så skrider vi igen. Så går vi sgu bare ud og interviewer nogle fuckers bagefter. De vil sikkert gerne have nogle billeder. Sikkert. Skal vi skrue nogle damer? Nej. Hej. De er måske lidt for unge. Nej, det var mig. De er 15 for helvede. Jeg skal nok tage nogle 16-årige. Jackson har altså vores ryg. Okay, der er en hel efterskole her, der er klar til at Jesusbrødre kommer og performer. Okay, det virker som om de er rimelig på dernede. Jeg har altid lavet penge, så jeg gør det igen. Kom til, mand. Vi skal over til bilen og hente et andet objektiv. Okay, gamer. Vi har lige været til den sygeste. Det stak helt af. Det stak fucking af, mand. Jeg ved ikke, hvad der skete der. Men vi er på vej ud til det næste sted, vi skal være. Vi ved faktisk ikke nu, hvor det er henne. Men skal vi ikke bare smule op på teksten? Er det op på teksten nu? Jeg tror, der er fedt op på teksten. Det tror jeg også. Jeg tror faktisk, det er en fed fest. Det var med, vi skulle interviewe nogen derovre, men de var simpelthen... Det var helt fucked. Der var så mange gymnasieelever, eller der er elever i skolen. De omringede os bare, og så råbte de bare, Jesus brødre. Skal vi lige tage ned af vinduet her? Vi ses, gamer! Fuck, der er mange efterskoletøser, der er klar på at mose der, mand. Sådan er det jo. Nå, men vi skal over til Otex nu i Holstebro, så det bliver grineren. Alright, vi skal lige... I glemte, at jeg så USB-stik. Ja, det var lidt noget lort. Men det sker fucking hver gang. Fucking rookie mistake. Ej, det var simpelthen crazy efterskole, det var. Ej, det mener du simpelthen ikke. Det er jo fucking store idiot. Fuck, det er ærgerligt. Jeg har glemt min jakke. Ligger den ikke derovre?
Fuck, man. Jeg har glemt min taske. Ja, men vi skal lige tilbage her, Jack. Ej, for helvede. Det er mig, der giver diesel alligevel. Ja. Så, anden gang vi er hjemme nu. Gamer. Den skulle held og lykke. Ja, bare gå ind og fucking crash dig. Det er ikke for alle fyre. Er der åbent op til? Det er min jakke. Ja. Der ligger hun. Hvad så? Var det dig, der skulle sige mig hen? Ej, må jeg få en krammer? Det, når jeg stemmer på dig til guldtuben, så vil jeg synes, du er pænest af alle sammen. Nej, guldtuben, jo. Nej, men de andre. Må jeg godt lige få en sidste de andre? Det er fordi, jeg synes, du er pænest. Vil du ikke få et billede med? Hvorfor er I kørt? Er I kørt? Nej! Hvorfor er I kørt? Hvorfor er I kørt? Bare lige et billede. Jax, er du okay for at finde ham? Du virkelig sød, Jax Style. Tak for det. Er du okay for at finde ham? Jax, jeg har set dig siden jeg var, jeg ved ikke hvor gammel. Hvad så, Jax Style? Kan du lige plukke din egen YouTube her hurtigt? Der dropper nyt merch den 1. november. Vi løber, gamer! Rescue mission completed! Der var en tøs, der sagde, at hun stemte på mig til guldtuben, ikke? Ja. Men der er ikke noget guldtuben i år, så det var lidt træs. Men det er fordi, at sådan nogen som dig, I har været inde og rigge systemet, så mig og ikke vinder. Vi havde jo vundet. Tror du? Jeg tror, det er mig, der får det aflyst, fordi jeg godt ved, I vinder alt. Ja. Tror du det også? Ja, det ved alle. Ud af min bil, nu. Jeg gider ikke pis. Vi kommer til Holstebro Tekniske Gymnasium nu. HTX, baby. Vi har fucking glemt Doritos. Det er et epic gamer moment, det her. Skal have Mountain Dew Doritos nu? Det er fordi, der lige har droppet Modern Warfare i dag, så holder de fest. Ja, der er Modern Warfare release party herinde. Så, der er sådan 200 gamer, der bare sidder fucking og fyrer Doritos ned og popper Monner og sådan noget. Monner med vodka. Mm-hmm. Vi spillede en gang på HTX, kan du huske det, Geo? Og så prøvede de at få pengene tilbage, fordi vores lyd ikke virkede. Og så var det bare fordi, der DJ var fucking lort. Mos, men vi skal derind nu. I skulle da ikke normalt. This is Area 51. Der er nogen på lærerværelset. Vi har fanget en lærer her på HTX. Hvad er navnet? Det er Bent. Det er Bent, hvad underviser du i? Jeg underviser i kommunikation IT og... Det har jeg faktisk på A. Ja, elteknik og programmering. Nå. Du skal ikke med til festen i aften? Ja. Vi bliver snakket med dig, fyr. Vi ses til festen. Festen, den er ved at være gang, der ingen kan høre det, mand. Okay, hvad er navnet, fyr? Lasse Palsten. Det er et godt navn. Hvad siger du? Lasse Palsten. Lasse? Ja. Går du på HTX? Ja. Hvilken linje? Det ved jeg ikke endnu. Er der første gear? Ja. Åh, lille put. Der venter tre hårde år. Er du klar på det? Nej, måske jeg dropper ud, det ved jeg ikke. Du laver en young dropout? Ja, jeg tænker måske ligesom dropper ud første år, så lige tjener nogle penge og så videre. Det synes at ramme skejsen. Ja, tak. Så spiller de bare Jesus brød allerede. Herovre kan I se, de spiller bangers. Men jeg siger bitch, du kan slut min. Det er en banger. Gå ind og hør den på Spotify. Det her, det er officielt et epic gamer moment. Vi spiller vores nye sang til HTX Fest Holstebro. Det bliver ikke bedre. Jack Style er en stor, fed homo. Nå, jeg er gået folkeskole med en storbror. Hej, hvad hedder du? Hvad hedder du? Josefine Balle. Josefine Balle. Jeg ved ikke, hvad jeg skal spørge om. Hvad laver vi her, Jax? Hvad laver vi her? Vi er ude for game. Der kommer nyt Modern Warfare. Jeg troede, der var LAN for helvede. Jeg troede, vi går forkert. Hej, Jax. Status her. Jeg ved ikke, hvad vi laver her. Hvad laver vi her, William? Vi skal have nogle freezers. Vi skal have noget at drikke, ja. Jax, gå op og bestil noget. Hey, Jax, der er nogen, der har opdaget dig. Hvordan er priserne på tekstølen her? Det er sgu meget godt. Det er fint, fint. Hvad koster en bajer? En fadøl for 25. En fadøl koster 25? 25 for en fadøl? Det koster 20 kroner på Old Irish. Det koster 15 kroner på gymnasiet. På tekstølen, der er 15 kroner. På tekst Aalborg. Represent. Vi skal ind og spille computer, det er der, han spiller. Så er det ind til festen, bros. Det er herinde, der går ned. Vi skal ud på floor. De har en stripperstang. Hvorfor har de en stripperstang? Hallo, Jax, du skal op på stripperstangen. Vi skal op på stripperstangen. Kom på stripper. Vi skal op på stripperstangen. Giv den gas, mand! Nu. Vi stiller vores shots. Hvad er vi på, eller hvad? Ja, helvede. Fuck, jeg har slået meget kum. Vi skal have shots, bros. Er du klar, Jackson? Er du klar? Er vi klar på shot? Skal vi også have shot? Ja. Han ville gerne have, jeg tog shot. Skål! Tak for det. Hvad så? Ikke så meget. Vi hygger os bare. Går du på TX? Ja. Første G? Ja. Vi lige har bare fået nogle øl. Hvorfor er du en krone på hovedet? Det er på grund af damerne. Kan de godt lide kronen? Jamen, det er dem, der gav mig den, så de kan godt lide det. Har du også tænkt dig at have den på senere, når du skal hjem og jade nogen? Ja, selvfølgelig. Bedre end studenterhue at have en krone på. Hvad?
Hvad går du i? 2. D. På første hube om halvandet år. Ja. Too bad. Hej Jax. Jeg står lige nu sammen med to piger. Hvad vil I gerne sige til Jax Style? Jeg synes bare, han er fucking fed, fordi jeg har set ham lige siden jeg var mindre. Det er fandme nogle fede videoer. Synes I, han er lækker? Fucking yeah. Lækker. Ærligt. Du er så fucking lækker. Hallo. Jax Style. Jax, de synes, du er lækker. Det er mig. Ja, dig. Synes I, han er lækker? Han er fucking lækker. Det er første gang, der nogensinde er nogen, der har sagt det, Jax. Tillykke! Skål på den! Hey. Ah. Så er det, skal du ikke bunden, eller hvad? Jo, men jeg har også den der, for helvede. Jeg kan ikke komme. Så kom i gang, mand! Hold nu op! Er det Breezer, eller hvad? Det er det stærkste her. Hvad? Breezer, det er det stærkste her. Jeg kan ikke tåle bajer. Kan du ikke tåle humle, eller hvad? Jeg har så lidt kig. Jeg kan ikke tåle det. Sådan seriøst. Og man kan ikke være allergisk over Breezer, så det er 100. Det er kun fissebenzin, jeg kan tåle. Fissebenzin? Ja. Det er godt nok. Det lyder juice. Ja, det er det. Det lyder juice. Lolland, mand. Det er meget sjældent syn, men kan I jo i gang med at lave damer, hvis vi kigger lidt? Au. Kæft, en spiller, mand. Han spiller. Han har en kæreste, men han sidder bare og snakker med damer. Hvad sker der? Nej, en spiller, mand. Geo, jeg har hørt, du er en spiller, men du spiller lidt for meget lige nu. Ja, undskyld. Jeg er lige ved at bytte kærester med den der. Du er ved at blive kærester med en? Nej, bytte kærester med en. Nej, bytte kærester. Ja, ja. Hvad er din kæreste? Det er ham, der står der. Altså ham? Jeg er ved at snige mig ind i forholdet egentlig bare. Jeg er bare med den tredje derinde. Han laver snigeren. Tredje mand i det forhold. De er rimelig lækre begge to, synes jeg. I would smash. Godmorgen, gamer. Hva? Godmorgen, gamer. Gutterne! Vi er til HTX-festen. Der er sygt meget kaos, der er sygt høj musik, der er ikke så meget lys, så vi kan ikke rigtig optage så meget mere. Men jeg håber, I nød den her video, og jeg håber, I synes, det var grineren. Tak til Jesus, drengene, for at være med. Gå ind og hør vores nye sang. Gå ind og hør La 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 på Spotify. Vi har også lavet en video på deres kanal, måske. Det ved jeg, det finder ud af i morgen, måske. Gør vi en video. Og eventuelt tjek den ud, så er der link i beskrivelsen til den. Gå ind og stream Fortnite-sangen. Ej, ikke mere. Jo, stadig Fortnite-sangen. Okay, stadig Fortnite-sangen. Husk, nyt merch. 1. november, nyt merch. Link ned i bio. Og så... Gutterne! Tid til at drikke bajer, mand. Ud af boksen. Vi skal ikke mose. Nej, du moser ikke en HTX. Hun har en kæreste. Ja, hun er, han er gamer. Jeg har en kæreste. Jamen, så lav, du er lige ved gang med at lave en bytter. Ja, jeg har lige swappet, du ved. Ja, en god bytter, det kan man altid. Man kan altid lige swappe lidt. Det er rigtigt. Vi ses i min næste video. Hey. Skål på det.